Nu er det blevet efterår, og nu er det blevet tid for os til at sige farvel til det her gode bekendtskab, vi har haft et års tid. Og det er vores Caravelair Allegra 475. Vi har brugt denne campingvogn til rigtig mange forskellige ting igennem det sidste år. Vi har selvfølgelig brugt den som rullende redaktion, vi har brugt den som mobilkontor, vi har brugt den som feriebolig, hvad den jo er beregnet til at blive brugt til, og vi har også brugt den som ekstra gæsteværelse derhjemme. Og jeg må sige, at vi er blevet meget positivt overrasket over kvaliteten på den her Caravelair. Den her Caravelair er en campingvogn i omkring 130.000 kroners klassen, og den lever fuldt ud op til den kvalitet, der er forventet af en campingvogn til den pris. Caravelair har måske tidligere haft et ry af at være en campingvogn af ikke særlig høj kvalitet, men det vil jeg altså lige sige, at sådan er det slet ikke mere. Denne Caravelair er mindst lige så god kvalitet som andre campingvogne i denne prisklasse. Nå, men for at tale om vognen her og vores erfaringer, så vil jeg nu gerne lige påpege nogle ting, som vi er blevet meget positivt overrasket over. Lad os starte her i sidegruppen, hvor jeg sidder nu. Det her er altså en vogn i 5 meter klassen. Det er en rigtig stor sidegruppe, og man sidder fantastisk godt i den. Gode, faste hynder. Den kan selvfølgelig reddes op til en ekstra opredning, og ved hjælp af en god topmadras ovenpå, så sover man ganske fantastisk. Og det ved jeg, fordi det her Bjarne og jeg har sovet det meste af tiden. Vi har brugt den her rundsidegruppe flittigt et år, og vi har brugt den som en rundsidegruppe skal bruges. Vi har brugt den til at sidde og spise i, vi har brugt den til at sidde og slappe af i, og der bemærker man også lige, at der er faktisk rigtig god plads til at sidde og slappe af. Man kan sætte sig ind i hjørnet og smide benene op, og der er god plads til det. Når man sidder i en sidegruppe, så har man ofte en tendens til at sætte sig de samme steder i sidegruppen hver gang, og det kan jo altså påvirke fastheden af skummet. Men det er ikke sket her. Skummet her, det er lige så fast som den dag, vi modtog campingvognen. Belysningen her i sidegruppen er også rigtig god. Hen over bordet, der er der en loftslampe, og i hjørnerne er der nogle læsespots, som er gode, hvis man ønsker at sidde og læse her i sidegruppen, eller man bare vil sidde og hygge. En ting, som jeg er blevet meget positivt overrasket over i den her Caravelair, det er opbevaringspladsen, for der er rigtig meget af det til 2 personer, hvad vognen nu er beregnet til. Vi kan jo starte med at kigge på de overskabe, der er hen over hovedet på mig her. De er utrolig dybe. I vores anden campingvogn, der er overskabene vel sådan cirka så dybe her. Her er de dobbelt så dybe, det vil sige så dybe her. Det er altså rigtig meget opbevaringsplads i hele campingvognens bredde. En ting, der gentager sig her i køkkenet, som også er gældende i resten af campingvognen, det er masser af opbevaringsplads. Der er 2 gode store overskabe, der er nogle gode hylder her til alle småtingene, så er der 3 gode store skuffer og selvfølgelig et køleskab. Når man kigger på køkkenet, ja, så er det jo ikke det største, men der er faktisk rigtig god arbejdsplads. Der er god frasætningsplads herover siden, og hele det stykke her, ja, der har man altså god plads til at stille sine ting. Og det er jo ikke altid, man bruger både vask og kogeblus på samme tid, så er der jo selvfølgelig lågerne her, som man lige klapper ned, så har man også det som ekstra fralægningsplads. Der er 3 gasplus, og der er en god funktionel vask. Og en ting, som jeg synes er rigtig godt, det er, at der er så meget luft omkring køkkenet. Så når man står her og arbejder, ja, så kan man altså nemt passere forbi hinanden uden problemer. Også 2 voksne mennesker. En af de ting, som jeg går meget op i en campingvogn, det er, om der er god sengekomfort, og man sover godt om natten. Og det må jeg sige, ja, det gør man i den her Caravelair. Prøv lige at se den her seng, og jeg vil faktisk sige, at den er imponerende. Det her er altså en vogn, der er 2,30 meter bred. Her har vi en fuld 1,40 seng, og en ting, der er værd at bemærke, det er, hjørnet hernede, det er ikke skåret af. Så det vil sige, at begge personer, der sover i sengen, faktisk har fuld sovelængde, hvis man kan kalde det det. Madrassen er god, men det er ikke det eneste, der er spændende her. Det nedenunder her, det er også ret spændende. Nu er det jo fyldt op med alt muligt campingmøbler og diverse ting. Og det er sådan set heller ikke det store stuerum, vi skal kigge på. Det, vi skal kigge på, det er sengerammen her. Bemærk, det er altså en metalsengeramme, så den er god og solid, og den er altså ikke sådan lige til at rykke i stykker. Og se også, den holder sig oppe helt af sig selv. Der er jo plads til rigtig meget hernede under sengen, og det kan jo være svært at komme til de ting, som ligger yderst i hjørnerne. Men heldigvis så er der en udvendig servicelem, så man kan få fat i alle de ting derovre. Ved siden af dobbeltsengen, der har vi jo så toiletbaderummet og den udvendige vask. Og det virker i sig selv jo ganske traditionelt, så når der er rigtig mange campingvogne, der er indrettet. Men toiletbaderummet herinde, det rummer altså en lille overraskelse, som jeg gerne vil vise jer nu. Og det er en ting, som jeg synes er rigtig praktisk. Og det er det her. Det er simpelthen så smart. Sådan der. Og så klapper jeg for her. Og der sidder en magnetskin herovre i siden, som holder døren på plads. Nu vil jeg sige,
Vi ses om lidt. Og hvis du hører vandet pjaske, ja, så er der altså mig, der går i bad i den her brusekabine i det her forholdsvis kompakte toiletrum, uden at pjaske hele badeværelset til. Nej, jeg skal ikke bade nu. Men jeg synes, det er en rigtig, rigtig smart løsning, hvordan man kan udnytte pladsen optimalt. Sådan der, og det er jo nemt at have med at gøre også. Indvendigt har den her kavalær fungeret rigtig godt for os. Den har en kompakt størrelse. Ja, jeg kunne måske godt have ønsket mig en halv meter mere, men det har faktisk fungeret over al forventning. Udvendigt skal man altså også lige lægge mærke til nogle ting med den her kavalær, og det er, at den har GFK-tag og GFK-sider. Det vil sige, at den faktisk nærmest er slagfast, hvis man kan kalde det det. Kommer man lige til at skubbe en stol ind i siden på vognen, eller kommer der en havleby, ja, så er man altså godt sikret imod den slags skader. Når jeg sidder her, så er det lidt vemodigt, fordi det er jo nu, jeg siger farvel til den her kavalær. Det, jeg har mest lyst til, det er jo hægte den bag på krogen og tage på ferie. Det ville være rigtig dejligt. Men jeg vil lige påpege her til sidst, at den her kavalær er et rigtig godt bud på en rejsevogn med en god indretning og i en vogn, hvor at pris og kvalitet hænger sammen.